Ismer i det 21. århundredes politik. Hvad er det for en bog, du har skrevet? Ja, det er jo en bog om politiske ideologier, eller med et andet ord, netop ismer. Altså liberalisme og socialisme, nationalisme og den slags. Og det er en bog, der drejer sig om deres oprindelse, deres udvikling og deres fremtid. Hvordan de ud fra forskellige, forskellige positioner ofte kan flyde sammen til blandinger, til hybrider, og hvorledes de bestemmer den politiske dagsorden, både bevidst og ubevidst. De har simpelthen langt rækkende virkninger. Altså ældgamle tankeretninger har stadigvæk en betydning for, hvordan folk de klarer dagligdagen. Hvorfor har du skrevet bogen? Jamen det er fordi, der ikke eksisterer noget rigtigt hverken på gymnasieuddannelserne eller i det brede samfund i det hele taget. Altså der er tale om en folkebog, som rækker helt ud til alle hjørnesofaer i landet. Jeg mener, at der er stof til overblik over både, hvordan Danmark politisk set er styret af sådanne tankeretninger, og hvordan Europa, Vesten og verden som sådan egentlig er styret og har været styret af sådanne tankeretninger tidligere. Og fremover vil blive det, ikke? Det er jo en meget, kan man sige, velillustreret bog, og med korte artikler osv. Der er også diagrammer i. Er det bevidst, at den er skrevet på den måde? Jamen det er det. Altså det er for at gøre det appetitligt, og fordi at mange tilsvarende bøger fra fortiden netop virker meget fortidige i dag. Altså de er simpelthen for kedelige, for grå og sort-hvide, hvis der endelig er nogle billeder i. Og her er der så lagt vægt på, at der både er noget, der er let fængeligt, med altså nogle billeder med billedtekster, fængende billedtekster, og nogle diagrammer, der er let at forstå, og at der er noget dybere tekst, som kan give en bedre forståelse af en hel del af de her ismer, som vi sådan set de fleste af os kender af navn, men måske ikke kender som andet end skræmmebilleder, og ikke helt kender bevæggrundene for, at de overhovedet blev dannet. Altså sådan noget som netop kommunisme og nazisme, som er for de fleste i dag netop skræmmebilleder, altså virker som noget entydigt ondt, ikke? Eller mere eller mindre ondt. Der får man forståelse for, at der også var nogle elementer, som åbenbart har tiltrukket folk. Altså de har haft en levetid, fordi der har været nogle elementer, der har tilgodeset visse behov. At de så også har hvad skal vi sige, narret folk. Altså det er jo en anden side af sagen. Altså der har været, netop ved de to ideologier, der har der jo absolut været langt større ulemper end fordele. Nu netop kommunisme og nazisme er jo fortidige ideologier. Jo, nogen næsten, ja. Altså, Nordkorea har jo sådan lidt af det stadigvæk, ikke sandt? Men kommunisme i hvert fald. Ismerne, der er mange, der taler om, at vi gerne skulle leve i et sådan ideologfrit samfund. Ja. Slytter sagde i sin tid, at ideologi er noget bras. Men slipper man af med de der ismer? Vil de være der hele tiden? Og vil de også være der i fremtiden? Ja, de vil være der hele tiden, fordi at vi simpelthen tænker. Og tænkningen, den kræver, at der er nogle begreber, når vi omgås med hverandre, og også bare med, altså ikke andre personer, men også bare dyr og verden i det hele taget, så bruger vi ideologier, og ideologier eller ismer, det er en slags forståelsesrammer, det er tankebygninger, altså samlinger af tanker. Men så er der jo så nye ismer, som man så egentlig kan kaste sig over og gå ind i. Hvad er det for ismer, der efter din opfattelse er på vej, og som måske vil være konfliktfyldte i fremtiden? Jamen, det har jeg jo hovedsageligt to bud. Og det er for det første økologisme. Altså økologi, det er jo meget op i tiden. Og især op til klimakonferencen her i København i december,
Og det er jo sådan, hvis man gør det til en isme, så er det et spørgsmål om, at mennesket skal indordne sig under naturen. Altså, at vi skal, ligesom andre dyrearter, så skal vi sådan set lære at finde vores plads, og vi skal undlade at bruge alt for meget af ting, vi slet ikke skulle bruge. Og man kunne så forestille sig i den retning, altså hvis man nu fortsætter tankeretning, at man så kommer til sådan et forholdsvis økofascistisk synspunkt, hvor man danner en verdensstat, der ordner, hvor meget hver enkelt person skal have, altså rationerer alting. Sådan at det er den, der egentlig bestemmer alt i verden, og der ikke rigtig er nogen selvbestemmelse noget sted. Altså, det vil være, og den gør det på vegne, ikke af menneskeheden, men på naturens vegne. Ikke sandt? Og noget, der så kunne være i konflikt med sådan et synspunkt, det kunne være en ny udgave af liberalismen, en tilrettet liberalisme, altså hvor liberalismen måske bliver tilrettet på den vis, at man indfører visse små grænser, for eksempel for at undgå netop klimakrise og nu her finanskrise, altså at man får visse grænser for, hvor meget man må forurene sådan på verdensplan endda måske, og også hvordan man skal udlåne og indlåne fremover. Men det er sådan forholdsvis minimale grænser, altså det er blot en lidt tillempet og tilrettet liberalisme i forhold til anarkoliberalismen, altså den, der er anarkisk og ikke tillader nogen regler, hvor alting sådan set flyder eller opstår på ny, altså ifølge anarkoliberalisme, ikke? Så er den her tilrettede liberalisme, som jeg taler om, ordensliberalismen, eller med et fint latinsk ord, ordo-liberalismen, den forsøger altså at finde nogle faste principper, som ikke bare er materielle, men også drejer sig om immaterielle værdier, som altså netop naturen, sandhed, retfærdighed, skønhed, altså noget, der er hinsides den almindelige materielle, det materielle marked, ikke sandt?